en det appen, hvis jeg sparer den der, så... Lars, hvad står der her ved dig? Til hvem? Det er spændende nok. Det er det, der kommer til at afgøre det, så hvem tager vinder, de her to. Det er helt farligt. Så skyder jeg dig. Det må du gerne, så du bare tabt. Kom nu. Og det er et snit. Hold lige. Jeg synes Hvem var helt her? Der var vi. Ja, to. Og to, et point. Får man pointen også, når man vinder der nu? Nej, det er kun det sidste. Jamen får okay. Vi så også pointen, fordi vi er med. Ja, ja, ja. Okay. Stop. Vi har lige fået point. Fordi vi vandt den.